Så ja, vi må bare se, hvad der sådan falder os ind af ting. Jeg vil også rigtig gerne skrive i kommentaren noget, vi kan bygge på det her island, som der måske vil gøre den bedre. Ja, I kan se, der er en skide. Vi er nabo til en mega fed island herovre. De har lavet mega fedt hus. Og den er fandme også stor, deres island. Og det er det, vi ligesom går efter, hvor vores også bliver. Så når Mathias ikke bruger sådan en kit mere, ikke også? Så jeg tænker mig, at vi også skal lave et sport, eller du ved, kan vi kigge, lave den her ude på den her side, så vi kan begge to. Men det jeg tænker mig lige nu, det er, at vi skaffer en masse egen, det kommer der ud. Ja. Men så gør vi sådan her. Så bygger vi hen i der med trakten, så når vi hugger der, så kommer det hen i trakten der. Nå, Så ja. det går rigtig hurtigt. Wow, der skulle lige være hoppet ud af kanten. Har du noget sten til mig? Shit. Dør du? Nej, jeg var bare lige ved at Har du noget mere sten til mig? en del. Du giver bare mig. Jeg er lige her. Nej, men vi skal til at sælge den. Jo, jamen, skulle jeg ikke lige udvide? Vent lige lidt. Udvide det der med hver anden række skal være med jord. Okay. Prøv at se, om du ikke kan skaffe det jord, der ligger her omkring, og så skifte ud med sten. Theo, Ja. pas på, at du ikke falder ned. Her. Fuck. Wow. Jeg tror, den er... Wow. Hvad er der? Jeg var bare tæt på sådan